der er noget på hovedet. Det er sådan lidt junglebogen i Indonesien, føler jeg måske. Hvordan har du det egentlig, når du sådan kører på en scooter? Jeg har det godt. Hvad tænker du sådan? Jeg tænker, fuck, det er rart det her. Hvad gør du? Jeg tænker sådan... Lad mig gætte. Hvad? Nej, hvad hvis vi bliver kørt ned? Eller hvis han kører ned? Nej, hold op! Det var ikke den dur. Det var mere sådan... Det ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg lige skal sætte ord på den følelse. Jeg har sådan lyst til at... Ja, og sådan sidde med armene ude. Ja. Men det har det på samme måde. Det er grinerne, kan jeg scooter. Det er som om jeg er sådan... Som om man er med i en film. Ja, jeg får lyst til at være og det er som om, at det er... Det ved jeg ikke, sådan noget Ryan Gosling, der sidder og kører den foran en. Nej, det og man selv er... jeg overhovedet ikke. Jeg føler, jeg er sådan... Hvad hedder hende der, den røde hår i La La Land? Nej, okay, sådan har jeg det ikke. Jeg har ikke lige sådan... City Star. Nej, men jeg har ikke lige tænkt over hende. Den der så foran. Ryan Gosling også. Kører du bag pigen? Nej, jeg siger, han er Ryan Gosling. Jeg er pigen. Nå. det er sådan, jeg har det. Nå, okay. Ja, det er fucking nice at køre på de der. Jeg har lyst til at køre på dem hele tiden. Der er en, der lige har rørt ved mine fødder i sygt lang tid. Og se, hvor rene de er nu. Faktisk, apropos navle, så fik jeg varm creme ned i navlen, eller sådan varm olie ned i navlen. Hældte hun også det ned i din navle? Nej, det gjorde hun ikke. Det var sygt mærkeligt. Hun rørte jo sådan hele min krop. Ja. Altså sådan... Hvad er brysterne? Ja! Hun rørte sådan, hvad skal jeg spise i aften? Hvad kunne du tænke dig? Jeg har sådan meget åben. Jeg er ikke engang vildt sulten lige nu. Det er heller ikke blevet for at vide. Ja. Jeg kunne godt være klar på mange forskellige ting. Det kan være, at man lige skal ind af TikTok, hvad der er gode. Der er sygt mange ting. De steder. Men jeg går ind af TikTok. Jeg går ind af TikTok. Okay, hvordan er det, man staver Shang C-E-N, eller hvad? Det er når... Jeg er så forvirret over, hvorfor du kan stave til det. Shang... Nej, det er Shang. Shang... sådan der. Kangu. Det lyder som en mørk show eller noget. Jeg tror, det er. Jeg sidder på Travis Scott's hjemmeside og venter på, at der er tøj. Hej. Var I lige der? Hej. Var I lige der? Vores første dag i Canggu. Jeg gør os klar, fordi vi skal ned og have nogle morgener. Vis mine nye Ray-Ban-briller. Der står både Ray-Ban på den her side og på den her side. For lige at understrege, at de er top fake. Nej. Ja. Det er de ikke. Den plejer kun at stå på en side. Hvad? Det plejer kun at stå på en side. Gør det. Det ved jeg ikke, det plejer bare at stå heroppe. Det gør det også. Det er den ene. Nå, jamen, der plejer ikke at stå noget her. Jo. Ja, det synes jeg ikke. Det er noget at gøre med, hvad du synes. Ja, det synes jeg ikke. Det gør jeg ikke. Nå, okay, så. Men White Cotton, så sker den er ægte. Hun tog til København, og du vil ikke tilbage, pige. Du får vin til at smage anderledes, ligesom kokken den kan, og ligesom vin tager noter, og du er altid til at finde som et stok og springe vand. Kan ikke få det købe tror min hus med en kort, kan vel ikke blive en svane her, bor der et år. Der er nogen derude, der mangler noget godt læsestof. Så ikke lidt som Mathias, når du læste en halv bog. Du har haft den der bog lige siden jeg der kender, du stadig ikke læst den færdig. For eksempel, når din kæreste siger sådan nogle ting der til dig, så kan du lige trække vejret, og så kan du få styr på kroppen igen. Men er det ikke rigtigt? Det siger, hvor langt er du kommet i den? Må jeg se, hvad du er nået til? Ja, lige gør. Du ved ikke, hvordan jeg laver bogmærker alligevel. Så. Er du nået hertil? Nej, jeg er ikke noget dertil. Jeg er ikke noget dertil, forstår jeg. Træk så vejret for pokker. Nej, det er et gammelt bogmærke, det her. Det er faktisk rigtigt. Jeg kan godt sige, hvad jeg er nået til. Jeg er nået til side 190. Det tror jeg ikke, du er. Nej, okay. Måske er jeg nået til side 120. Men det der, det er ikke rigtigt. Det var da sige, det du gjorde. Så 600 er det også. Hvad? Jeg havde spillet 6. Olaya hedder det. Okay, så du er halvvejs. Ja. Det er 3 år. Hold nu op! Jeg synes, de her puder, de var lidt for store. Ja. Nu er det på læse på morfonen, så. Hvad har det med noget at gøre? Så gik I sted. Vi har lige fundet os en Der er god stemning herinde. Ja. Der er DJ. Ja, vi skal snart ud og lave en parfume, så det dufter rigtig godt. Ja. Måske. Jeg sveder virkelig meget. Jeg er lige nu på vej ned for at surfe.
Ja. Ja. Og så har vi lige bestilt tid til at kunne lave parfumer i morgen. Du så synes, det lugter af helvede til, eller? Ej, hold op. Ej, det er sjovt. Men vi skal lave noget lækkert. En sandalwood. Hvad? Det ser hyggeligt. Så leder vi lidt efter et supermarked, hvor man lige kan få noget vand, men alle butikker de ligger i modsat side. Og vi gider ikke rigtig lige Det gider ikke at skifte side. Så nok komme ind, jeg ved. Ja. Jeg tror på det. Også. Jeg tror faktisk, der kommer en nu. Okay. Vi gennem røg i vand her. Kom vi her? Jo. Ja, det også. Jo. Tæt to små. Der er ikke andet, man skal tage med. Ikke umiddelbart. 5% minimum. Yeah. No, 25 minimum. Wait, I'll Maybe look. we have some small cash. How much did you say? 10,000. 10,000. Alright, har vi ikke det. Thank you. You're welcome. Thank you. Have a good one. Har du taget begge? Ja. Er den ene mere kold end den anden, eller hvad? Det er den er ikke så Jo. godt. Okay. Bare lige komme sammen. Tag lige en tår. Hej kamera. Vi har været ude at surfe i dag. Og så har jeg trykket ribbingen, og jeg har skåret min fod. Succes. Og nu er vi begge to fucking udmattede. Og sådan ægte smadret, men det er godt nok, fordi vi skal op klokken early. Early tomorrow. Så måske vi bare lige skal ligge og spise nogle Oreos. Og se et eller andet på computeren og falde i søvn. God idé. Godmorgen. Godmorgen. Vi står lige nu og venter på vores Grab, Yes. så vi kan ud og få noget morgenmad. Alt træ. Det er mit OOTD. OOTD. Mit OOTD er hvid trøje og sort shorts. Min hele kroppen af. Jeg har sygt ondt i min ribben. Faktisk kun min ribben. Og så har jeg lige slået min tog. Ja, mine ribben føles også helt trykket. Hvor er din henne? Nej, din kommer før min. Så typisk, selvom jeg bestiller først. Hey brother. Er det din? Ja. Do you have extra helmet or no? No helmet? Hello. Thank you. Vi skal til at lave parfumer. Skal vi? Ja. Det går efter en blanding af ny bil og en skobutik. Og måske en lidt neglelaksfirma. Jeg synes, det er mærkeligt. Mine 3 yndlingsdufte. Yeah, repeat the number 0.41. Yeah, 42. Sorry. Hvor mange mangler du? En mere ud over den her. Jeg på nu. Det er den sidste. You done? Yeah, I'm Did you done. already check it on your skin? No, I just check it. Good? Yeah. Okay, can I check? That's perfect. Okay, I'll help you to put it into the bottle. Yes. You can give a name for the perfume, yeah? You got your sticker? Yeah. Oh, yeah, that one. Can you check it first? Yep. It has an oil inside to make the perfume more last long on your skin, yeah? Alright. Yes, this is yours. Thank you. Jeg er sygt langsom. Du er sådan det sidste, der var klar. Ja. You would like to Er du glad? Ja. Jeg kan lide parfume dagligt. Ja, vi er lige blevet færdige med at lave vores parfumer.
Det var mega sjovt faktisk. Det var fucking grineren. Jeg føler, jeg kan lave på filmer nu. Ja, jeg er enig. Det var sygt top grineren. Ja. Jeg føler, jeg har lavet en luksusparfume. Det er også mig. Min, den blev sådan meget, det ved jeg ikke, sådan lidt frisk. Ren. Med lidt rose. Lidt pide. Og din, den blev været sådan lidt varm. Min var sådan varm og træ og lidt bambus og en smule vand også. Sådan lidt mandet. Ja. En sommermand mere end en vintermand. Ja. Så nu leder vi efter et sted, hvor man kan lave. Så vi har fundet sådan et marked. Hej. Hej. Det er noget vind. Jeg er lidt til, den kommer tilbage. Så er du drikke det? Hello, have a look. Lion's mushroom, cordyceps mushroom. What is this? Sample, if you want to know the taste of lion's mycelium, mixed with coconut water. What does it do? It's good for... Yeah, this is a commonly known as brain mushroom. Yeah, this is to promote neurogenesis. What kind of mushroom is it? Lion's mane. Lion's mane. This is Oh, it's okay. it's safe to bring back home. Yeah. I think it's 6 minutes. Hej vloggen. Nu skal I høre. Der er ikke blevet filmet så meget i dag. Ja. Men hvis I lige vil have en hurtig recap på, hvad der er sket, så vågnede Mathias klokken 1:30 i morgen. Så tog vi ned på Crate Café og spiste noget morgenmad igen. Og så tog vi ud og shoppede lidt. Ja. Mathias købte nogle solbriller. De er fucking hårde. Whatever that means. Og så har vi været igennem Foodshop, og så er lige noget igen. Jeg har lige fået iskaffe og en rasa strawberry. Som smager af rød solvand. Ja, meget godt. Ja. Og nu skal vi finde en massage måske. Vi skal noget aftensmad først. Vi skal i hvert fald have både noget massage og aftensmad. Helt styr på det. Nej, og jeg gad jo godt have nogle klipklapper og en scratch. Så det skal vi også finde. Ja. Og det gør vi bare. Så ja, det er sådan ret meget det, der er sket indtil videre. Og så har hun så fast i trafikken i så lang tid, at jeg troede, hun var faldet af hendes scooter. Fordi, Det var også tæt på hver gang. ja, det er sådan, jeg blev sådan ægte nervøs. Ja. Cute. Men min første driver, han kom eller han skrev lige så et og skrev OK, gik der 3 minutter, og skulle se, at han stadig ikke havde flyttet sig, fra da jeg bestilte ham. Og så var jeg sådan, how long? Så svarede han ikke. Tavsælger. Det var han troede, du sagde halvong. Nå, så vil han lige tage noget halvong. Ja. Ja, faktisk. Det er sådan, det svinger lidt. Hvor min surfinstruktør kunne ikke snakke engelsk. Det var jo dejligt rart, når man skulle surfe første gang. Du døde ikke. Ja. Jeg kom op og stå mange gange. Ja. Men ja, nu har vi lige sådan lidt en pause på surfingen, fordi vi skal nogle steder hen, hvor man ikke rigtig kan surfe. Ja. Og så kommer vi tilbage til Canggu måske 2 dage, og så skal vi altså bare give den maks liv med surfing der, fordi hvis vi så dør, så er det mindst slutningen af ferien, eller sådan. Ikke? Altså, du ved, Det var ikke sådan en ting, men okay. det er federe at drukne i slutningen af Jeg føler, ferien. jeg har haft mange nærdødsoplevelser i den her tur. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at blive 25. Ja. Nå ja, så har hun bliver snart 25. 4 måneder? Nej. Det er 2,5 årsdag i morgen. 2 år så lidt. Men skal vi til at gå så? Vi skal videre. Ja. Det var hyggeligt Men det er opdaget jer. at se jer. Ja, husk at kigge op, når I er nede. Er du nede nu? De får forresten lige lov til at se. Der er nogle pæne ting, der er i den der på det her år, føler jeg. Hvis der er noget, vi har været helt vildt dårligt til i dag, så er det at opdatere jer på, hvad vi har lavet. Vi har shoppet. Vi har et haul. Jeg må gerne få et haul.
faktisk nogle af tingene med. Jeg har købt en t-shirt. Et par klipklapper. En japansk jakke. En bog. En scrunchie. Og nogle blue light briller. Det er faktisk ret meget det, jeg har købt. Og så har vi fået massage. Så det er ret meget det, der er sket i dag. Mathias ser fodbold-highlights for 23. gang. Noget til mig? Hej. Ja. Til ikke så meget endnu. I morgen tager vi til Lucia Penita. Så nu må vi se, hvad der ellers sker. Godnat. Hej. Hej. Vi har været sammen i 2,5 år i dag. Og det fejrer vi med, at vi skal ud og sejle i en båd. Der er nogen, der er ude at svømme her. What? Er det vores bagage? Jeg ved ikke, om vi kan se det. Hvor han er ude at dykke. Det er ikke, der er snorkel på. Han er en badring. Og en badring. Jo. Og derovre er det båd, vi skal med. Den derovre. Jeg har noget drik. Jeg skal have en cola, og så hun skal have en sukkerfri kombucha. Jeg skal ikke have en sukkerfri. Ikke særlig den lige. Lige bag dig faktisk. Jeg ved ikke, du kan se den, for du drejer den der rundt. Ja. Meget for nyligt har vi lært nogen at kende derfra. Venezuela? Ja. Det er Venezuela. Du skulle. Thank you. Gode isterninger. Jeg ser så blevet store ryger på den her tur. Det er sindssygt ryger. Jeg er ikke så store ryger. Den har været 2 pakker. Nej, jeg har ikke. Så jeg er i gang med den anden bakke. Jeg kan overleve for en 10'er. I forhold til, at du plejede at ryge 0. Så ryger du. Der er også ryge, når jeg drak. Synes det er klart. Jeg tror bare, vi ses på båden eller andet. Måske når vi er fremme. Vi ses på båden. På den båd der.